Hej, mit navn er Christian, og jeg er muskuloskeletale fysioterapeut. I den her video vil jeg demonstrere øvelsen maveliggende sidebøjninger. Og den her øvelse den er til hensigt at træne rygmuskulaturen, og mere specifikt den muskulatur, der sidder i siden af ryggen. Til at kunne lave øvelsen, der skal jeg bruge et elastik, eller i det her tilfælde, der bruger jeg et powerband. De får selvfølgelig forskellige sværhedsgrader, altså forskellige tykkelser. Og det er altså den måde, som du kan justere belastning på i den her øvelse. Det jeg gør med bandet her, det er, at jeg sætter det omkring min ene fod. Jeg har lagt det dobbelt, men det kan også bare være sættes omkring foden, sådan på helt normal vis, hvor det ikke er lagt dobbelt. Men jeg lægger det altså dobbelt. Det synes jeg fungerer bedst. Det giver også en lille smule mere belastning. Det gør også, at jeg kan sætte min hånd hele vejen igennem, og det synes jeg er lidt rarere, når det er, at man skal holde ved elastikket under øvelsen. Så jeg har min hånd her, tager fat om elastik, så lægger jeg mig om på maven. Sørger for at have en lille smule mellemrum mellem mine fødder, og det gør, at jeg ligger en lille smule mere stabilt. Herfra løfter jeg brystet op, løfter armene, samler skulderbladene, bevæger mig ned mod den fod, hvor elastikket sidder fast, og bevæger mig så langt over mod den anden side. Det er sådan øvelsen ser ud. Den her øvelse skal selvfølgelig laves på begge sider, for at muskulaturen i begge sider af ryggen bliver trænet. Rigtig god træning.